Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikunderviser og designer. Jeg giver strikkere mod på at prøve nye teknikker af, så de bliver til super dygtige strikkere. Den her lille bitte snip af en video, du ser nu, det er en del af mit nye online patentstrikkekursus. Og det, du skal se nu her, det er, hvordan at man blokker blonde patent. Mit kursus det er live i uge 26 og 27 2019. Til en intropris på 275 kroner. Efterfølgende så bliver kurset sat til salg i min shop, og så kan du købe det til en helt ny og lidt dyrere pris. Så hvorfor ikke bare springe med nu her til introprisen? Se videoen her og se, hvordan du blokker blonde patent, men også bare hvordan at du i det hele taget blokker blonde strik. Når du har strikket dit blonde patent, og det kommer af pindene her, så ser det jo ikke ud af meget. Det ser faktisk sådan lidt kedeligt ud. Det du skal nu, det er, at du skal vaske og blokke det. Først så vasker jeg det i 20 grader varmt vand, tror jeg cirka det er. Sådan lige albuvarmt. Kommer lige en dråbe sæbe i. Hvis du kender mig, så ved du, at det her det er min favorit. Kører jeg lige lidt rundt med en finger. Og så lader jeg det ligge her og trække lidt vand. Og jeg gør ikke så meget andet, end jeg bare lige sørger for, at det er dækket godt af vand. Sådan her. Og jeg lader det ligge her i vandet sådan 5-10 minutter cirka normalt. Men nu er det her jo en video, så vi har ikke 5-10 minutter til, at det skal ligge her. Det her, det er når jeg vådblokker. Altså der er noget, der skal blokkes, det man siger aggressivt. Altså det skal blokkes meget, det skal virkelig strækkes ud. Så er det vigtigt, at du har gjort dit strik vådt først, og at det har ligget her og været vådt. Til din strikkeprøve er det selvfølgelig ikke nødvendigt at bruge sæbe, og det er heller ikke nødvendigt at have sådan en lille skål her. Du kan også bare gå ud og skylde op under vasken. Det ser bare ikke så pænt ud på en video. Når det har ligget her, så tager jeg det op, og så krammer jeg bare vandet ud af det. Og jeg krammer også en gang her med min anden hånd og ser, om jeg kan få lidt mere vand ud. Sådan der, så stiller jeg min skål væk. Og så kan du bruge et håndklæde, eller hvad du nu har lyst til. Du kan lige strække det lidt ud. Så lige hen over her. Brug bare et viskestykke i dag. Og folde. Og det jeg så plejer at gøre, det er, jeg plejer lige med mine fødder at gå sådan en tur ovenpå det her. Sådan, så det virkelig får lov til og få noget af alt den overskydende vand ud. Du kan også, hvis du kender dit garn og din strikkeprøve, lige slynge vandet ud i maskinen, så du bare lige sætter det på sådan en spin. Men hvis du ikke kender garnet og ved, hvordan det opfører sig, så vil jeg ikke anbefale at gøre det. Sådan der. Så får vi vist ikke mere vand ud af den lige nu. Og nu er det jo så, at den skal blokkes. Det værktøj, jeg har til at blokke med, det er sådan nogle måtter, man kan sætte sammen, så de bliver større. Jeg har nogle blocking wire her, som jeg særlig godt kan lide at bruge, når jeg strikker blonde strik. Jeg har nogle uldkamme i forskellige størrelser. Og så har jeg de her T-pins, eller T-nåle, og det hedder de jo, fordi de er formgivet som T. Og det skal vi bruge alt sammen i denne her video. Jeg har kørt min første wire igennem kanten herude, og det samme, det gør jeg hernede. Men hernede, for neden, der tager jeg kun fat herude i spidserne. Fordi det her, det er jo et mønster med spidser. Sådan der. Finder jeg lige spidsen. Se. Hvis jeg trækker ned her, så kan jeg se her, der har jeg min første patentmaske, der ligesom danner en spids. Og det samme, det har jeg her.
Sådan. Fordi så kan du se her, så kan jeg jo virkelig trække det her, så det bliver nogle flotte, flotte spidser. Det samme, det gør jeg herop. Altså her, der har jeg blokket i den her. Det vil sige, så skal jeg ud og have fat i denne her. Og i denne her. Så samme procedure. Jeg trækker lige lidt ned her. Går herop og ser, kan jeg finde den? Det kan jeg. Den er der. Og jeg skal under begge maskeben jo selvfølgelig. Og herover der ligger den her. Og der går jeg også under begge maskeben. Og så tror jeg faktisk lige at tage den yderste kantmaske med her i det her tilfælde også. Både herude i den der side, men også herude. Og herude der har jeg allerede sat den, hvad hedder det, min blocking wire i, så den tager jeg bare lige ud, og så sætter jeg den anden wire i her. Sådan der. Godt. Så skal jeg have kørt blocking wiren, den sidste, skal jeg kørt ind her. Og det herude, det er min kantmaske. Og jeg kører cirka sådan lidt på gefühl, om jeg synes, jeg er der. Nu flytter jeg lige lidt med kameraet her. Sådan der. Så prøv at se her, hvad jeg gør. Jeg kommer ind i kameraet lige om lidt, kan jeg se. Her. Se her. Jeg kører bare sådan lidt på gefühl herude i min kantmaske. Og når man bruger blocking wire og uldkam og T-pins og hvad ved jeg, så er det for at få nogle skarpe linjer. Det er ikke et must at eje det, men det gør helt sikkert blocking-processen meget, meget lettere. I gamle dage, der havde jeg kun modder og de her T-pinde her, men jeg er altså blevet rigtig glad for at gå over til de her blocking wire. Men det er måske fordi, jeg i virkeligheden ikke strikker super meget blonde strik, at jeg ikke har haft dem før herinde for et stykke tid siden. Sådan der. Rykker vi lige kameraet på plads igen. Godt. Kan vi se, nu har vi det hele klar til det er spændt op. Så tager jeg lige, tror jeg starter med sådan en pind her. Og bare lige kører ud. Tager fat her i min. Sådan der. Og sådan der. Og jeg starter med min pinden her, fordi så kan jeg bare lige så forsigtigt, og jeg kan da se, det er vrangsiden, vi har oppe her. Skulle vi ikke lige vende den, så det bliver pænere? Sådan der. Det er da rart at kunne se, hvad man laver. Så. Denne her. Man behøver heller ikke de her skummotter her. Man kan også bare bruge madrassen oppe i sin seng, og så lægge en, to, tre håndklæder henover, så at sengen ikke bliver våd. Jeg ved ikke, om du har en forståelse for, hvad jeg gør. Jeg trækker hele tiden større og større, både i længden, men også i bredden her, fordi vi vil virkelig have det ud, så det bliver rigtig, rigtig åbent og flot. Den her linje her vil jeg gerne have til at være nogenlunde lige, derfor så skubber jeg lidt her. Og her der er der jo bare to mønsterrapporter. Sådan der.
Og jeg kan jo få den hævet endnu længere ud. Og det kan jeg også herover. Sådan der. Og for at holde den her kant herovre med wiren lige. Lige nu her, når det er en strikkeprøve, og den ikke er så lang, så buer wiren ikke så meget. Men normalt så kan den godt finde på at stå i sådan en flitsbue her. Så tager jeg de her uldkamme her. Sætter bare lige fast sådan her. Så strækker jeg lige ud en gang. Sådan der. Og der kan man bruge de små, hvis det er, man gerne vil have, at kanten det bliver sådan fuldstændig lige. Men jeg plejer at have cirka en 7-8 cm mellem mine kamme. Så lader du det bare ligge sådan her, til det er fuldstændig knastørt. Og når det er knastørt, så fjerner du det hele, og så er det blokket. Det her det er man jo selvfølgelig nødt til at gøre, hver gang man vasker. Men fordi uld er selvrensende, så skal du faktisk ikke vaske så tit. Du kan bare hænge ud og lufte. Så ja, jeg anbefaler at lufte og kun vaske, når ting er blevet beskidte.